hvad giver det? Er der nogen, der har nogle forslag? Ja, Erik? Y er lige 5,3x. Ja. Lad det være det. Og husk, den dårne elev er den dygtige elev. Nå! Sofie, har din far skudt nogle hjorter i weekenden? Det tror jeg ikke. Nå. Nå, Krammer. Du skal vågne op. Hvad laver du? Ikke noget. Nå. Du skal lave den kristendom, ikke godt? Ikke alt det der fis der. Har I ikke set jer ned? Hvad så i kampen i går? Ja, det var en god kamp. Det var en god kamp. Det var Champions League-finalen. Ja, det foregik jo på Wembley. Ja. Det var også der, hvor Josh Michael har spillet. Nå, Det er jo... Ja, han kommer også til Danmark snart. Det bliver jo ekstremt godt. Ja. Skal du se det? Ja, det skal jeg. Det er over i Vega. Ja. Så jeg har faktisk allerede købt billetter. Har du set den nye opdatering, der er kommet til? Ja, det har jeg. Og jeg har også set den nye app. Ja. Ja. Helt vildt god. Det er Den er virkelig god. Det er godt for en iPhone. Ja. Hvem er det til papir? Står der. Bærte. Tak for i dag. Shit, hvordan fik jeg det? Jeg har lige rettet jeres citat i dag. Jeg bliver simpelthen nødt til at forklare jer det igen. For der er nogen, der ikke skriver pænt herinde. Vi har et hus her. Det er taget. Stueetagen. Og kælderen. Huset. De store bogstaver går hele vejen op. De små bogstaver bliver inde i stueetagen. Og de bogstaver, som for eksempel G, de går ned i kælderen. Det bliver jeg nødt til at huske. Nå, hvad gjorde jeg nu med mine nøgler? Erik, kan du ikke, jeg tror jeg glemte godt til luftet. Kan du ikke gå op og se efter? Tak. Du har tyggegummi, og du har tyggegummi, og du har tyggegummi. Ud med det. Jetzt sprechen wir Deutsch. Ej, vi tager den bare lige på dansk. Jeg skal lige være sikker på, at I forstår det. Okay, så her den anden dag, ikke? Så Alexander, han havde en ven på besøg, altså min søn. Og de gik så udenfor og kørte på crosser. Men så lige pludselig, så kom Naja forbi, vores hund. Og så vores nabo har sådan en lille pige, og hun løb så efter dem. Og så løb de så ind på sådan en campingplads, som er tæt på vores hus. Og så sad der bare den flotteste musvit op i træet. Og sad bare og kukkede. Og det minder mig bare om, hvor højt jeg elsker jer alle sammen. Og jeg var så glad for, at jeg har haft jer det her år. Sit! Get to work. Vi gør det snart. Så du det her? Ja. Skal røven i sædet? For lige en blyant fremme. Det er hovedet til at tage.